Mit navn er Thomas, jeg er uddannet fysioterapeut. Jeg arbejder i et træningscenter i Hellerup, hvor jeg har brugt Nordic Traineren som et holdtræningsremedie, men også et individuelt træningsremedie, både til klienter og patienter i mit virke som personlig træner og fysioterapeut. Nordic Traineren er super effektiv til eksempelvis kunder eller patienter med underkropsproblematikker, hvis vi stadig ønsker at ramme et kardiovaskulært input. Det kunne for eksempel være gennem vores dobbeltpoling. Vi bruger vores mavemuskler, vi bruger vores store vingemuskulatur og vores bagkæde i kortere eller længere intervaller med mere eller mindre belastning på. Og hvis vi får Nicoline til at skubbe lidt mere med en lidt højere frekvens, så vil hun hurtigt mærke, at vores puls stiger, og vi får et godt input til en pulstræning. En anden fordel ved Nordic Traineren er, at du kan variere træningen enormt meget. Nicoline kan placeres nede i den anden ende her, og vi kan begynde at forsøge at træne lidt ben. Og det kan vi eksempelvis gøre ved bare at lave et squat med træk. Her kombinerer vi squattet med et biceps curl, så vi rammer en forside af en overarm, men vi får også vores squat i gang, vores bagkæde og vores forlov. Hvis vi så skulle isolere lidt mere og sætte mere styrkeorienteret træning på hendes biceps, låser vi albuerne langs siden, bøjer albuerne og får biceps i gang. Hvis vi så søger et mere skulderdomineret bevægeudslag, søger vi bagdelen tilbage. Og hvis Nicoline stepper længere tilbage, så vil hun kunne få armene endnu højere op over hovedet. Yes, det er godt. Her har vi super meget aktivering af maven. Vi har super meget aktivering af forsiden af skulderen. Rent fysioterapeutisk er maskinen også super effektiv, da man, som vi ser her, kan sætte en patient i en stol i midten af maskinen. Give pulsene ned her, så kan patienten i virkeligheden, uden at skulle stå på benene, stadig få gavn af at bruge overkroppen. Både som et styrkeelement for vingerne, der er super meget core-stabilitet, men vi kan også, hvis vi skruer op for frekvensen, få en kardiovaskulær effekt, uden at vi er nødt til at have patienten stående. Det næste eksempel kunne være en isoleret bicepsøvelse, stadig til en patient, der ikke har mulighed for at stå på benene, siddende her for at få noget arbejde til bicepsmuskulaturen. Vi kunne også holde den strakte arm og få noget fleksion over skuldrene, og dermed arbejde mere skulderdominant. Så fra at have haft patienten siddende, kan vi øge balancekravet. Vi kan have patienten selvfølgelig stående med en hoftebreddes afstand her og køre dobbeltpoling. Hvis vi så vil øge balancekravet, eksempelvis en hofteproblematik, en knæproblematik eller en ankelproblematik, kan vi få Nicoline til at stille sig helt smalt til at starte med samlede fødder, for at ændre vores space of support. Efterfølgende vil Nicoline kunne øge endnu mere ved at sætte en fod bag hende. Selvfølgelig sværere udgangsposition. Sidst kan hun løfte foden helt og stå på et ben for et øget balancekrav. Og så kan vi smide den ene stav fra hende for at give endnu mere udfordring til balancen. Og her kan der selvfølgelig arbejdes både uni- og bilateralt. Endnu en faktor, vi kan bruge i maskinen, er, at vi kan stille os med siden til. Her kan vi igen stille forskellige krav til balancen, så Nicoline kan stå her og få hendes sideværs bevægelse i en god base of support. Hun kan igen samle fødderne. Super meget aktivering af core-muskulaturen. Og vi kan sætte et ben bag hende igen for at ændre supporten, så hun har øget balancekrav, og så kan vi løfte benet til sidst for ekstra meget balancekrav her. Og det vil vi selvfølgelig også kunne gøre på det modsatte ben, for at se, hvad vil det give af udfordringer. Nordic Traineren, lidt om alsidigheden og hvad man kan bruge den til som siddende, som stående element, som en balanceremedie, super effektivt hele vejen rundt til styrke, til cardio, til stabilitetstræning og alt derimellem. Et remedie, som er anderledes fra alt andet, du ser i et fitnesscenter.